gør det ikke. Den brune jord. Nej. Og det er Nej. en rød og grøn. Nej. Nej. Salaten, der er rund, men det står salt på. Nej. Jo. Hvorfor er det altid spor lyserødt? Hvad? Af hvad? Er spor lyserødt? Salaten. Det er derfor, de har en rød skal. De spænder den bare først. Men salater. Salat. De er jo... Kan det så lade være? Salat. Det er jo familie med salami. Nej, salat er i familie med kål og andre dejlige blade. No. Salami. Sådan nogle dejlige stykker spejepølse. De røde. Altså salat har jo den røde skal. Der er lyserød skal. Salami er jo altid lyserød, ikke også? Og det er derfor, at de er familie med hinanden, og de er begge to runde. Så der, ja, ja. Salami, det giver ligesom op. Og ordet er næsten det samme. Nej. Salat og kål og andre bladfrugter eller grøntsager. De er familie. Nej, det er ikke. Ja. Nej, prøv at høre. Det er de altså ikke. Jo. Nej. Nej. Undskyld. Vi bliver gående igen. Godt. Ja. Han gider sgu snart ikke mere. Dum boss. Jeg gider ikke have det her dumme ting. Ja, men altså, Når han er med. salat. Husk det nu, børn. Det vokser på træerne. Nej. Og salami vokser op på træerne. Jo, det gør. Nej, det gør det altså ikke. Jo, prøv at se. Det her det er træ. Her er den her vokset, der plukkede jeg den. Ja. Og salaten, det er ham her. Ja, det skete så bare ikke lige. Ja. Og husk også videre i morgen. Klokken 4. På det her et. Christian. Stop så! Det var showet for i dag.